ของจักรไม่โจเลยบอกเฟิร์นเขาจูนของจักรนั้นจูนนะจะเอายังมาจุดตัดเลยที่ตาเก็บเป็นไงบนไงซ้ายลูกปากลอยนั้นอาเก็บเป็นยักษ์เอายังเจงเอาผมDe fleste arbejder, de kommer, det er unge kvinder, vi taler kvinder i alderen fra 18 til 22, det er langt de fleste, de kommer fra landet, de rejser langvejs fra, ofte mere end 100 kilometer, for at finde arbejde i Phnom Penh, og et af de steder, hvor de kan finde arbejde, det er i de her tøjfabrikker, der syr tøj til vestlige mærker. Tøjindustrien udgør omkring 80% af hele landets eksport, så det er en nøgleindustri for landet, og de beskæftiger omkring 300-400.000, igen fortrinsvis kvinder. ILO har optalt til, at 91% af alle medarbejderne i tøjindustrien er kvinder, så det er langt overvejende kvinder. Og det er så dem, der skaffer pengene til landet ved hjælp af eksporten, som nu er på $4 milliarder om året. Det er bare ikke penge, de ser noget til, desværre. Cô dân tầm 27 bán thái mình cũng chậm xén. Altså man tjener $61 i mindsteløn her i Kambodja. Og der er godt nok kommet en ny, kan man kalde lille cost of living allowance, som det hedder her på $5. Så hvis vi nu tager eksemplet med fra nu af, så er det $66 om måneden, så kan vi se, at de fleste de bor i små lejede værelser her i Kambodja. Det koster et lille værelse, 4x4 meter, med fælles bad og toilet, koster omkring $25. Så typisk så bor de 3, typisk enten med en søster eller en veninde fra samme landsby. Så det er så $8, man skal betale for huslejen. De er nødt til også at sende penge hjem til forældrene eller søskende, der er stadigvæk under uddannelse. Og det er typisk et tal, i hvert fald det mindste, det er $17, som tager på sig for at sy her i Phnom Penh. Det skal opvejes af, at man sender nogle penge hjem. Man kan ikke sende. Det er ikke et valg. Det er simpelthen noget, man skal. Det er familie. Så har der kun $41 tilbage. Og vi kan så sige, at de $10, det skal gå til alt. Tøj, tandpasta, sæbe. Og man kan jo næsten allerede regne ud af, at med $10, der får du ikke ret meget tøj og sæbe på de penge. Men lad os bare sige $10. Det giver der så $31 tilbage. Det er $1 per dag til at brødføde sig selv med. Godt nok er tingene billige her i Kambodja, men så billige er de altså heller ikke. Og det er faktisk ikke muligt at ernære sig for kun $1 om dagen i Phnom Penh. Cái thằng là ca hôn áo nhưng mình chập gió của biểu vả đó của chú ca nó miền ca nghe thay máu chú ca nó ọt ca như ông ca nó ọt lối nó bởi nhưng miền ca nghe bà ban một khai mất bà ba mỗi sai phèo khai nó bà ba mỗi khai phèo cái tôi bay quang khai nó mỗi sai phèo nó mà dùng to tươi thay cả ngày thế đó và hay ông láng cho thay tay thương cái áo chính thay con được tập luyện hay thế sao
Hvis vi siger, at man skal bruge med fysisk hårdt arbejde, de fleste arbejder 10-12 timer om dagen, og hvad kan man sige, de vejer, det er jo unge kvinder, de vejer omkring 50 kilo, så vil et typisk kaloriebehov være omkring 2200 kalorier per dag til at dække det. Men det mad, der ligesom bliver solgt, og det de kan købe, og det de har råd til at købe, det indeholder langt færre. Vi har taget nogle eksempler og sendt til laboratoriet for at finde ud af, hvor meget kalorier de egentlig indeholder. Og den typiske frokost indeholder omkring 500 kalorier. 500-600. Du kan være heldig, hvis man får... Det er jo supper, der bliver solgt i store gryder. Hvis du er heldig, så får du måske bundslatten, hvor der er lidt mere olie i. Så får du lidt flere kalorier. Og så er du måske heldig lige den dag at faktisk få dækket dine kaloriebehov. Lønnen er simpelthen umulig at leve ordentligt for, og det er også derfor, vi ser, at arbejderne her, de besvimer, fordi de simpelthen har for lavt blodsukker. Vi har set utallige medierapporter, vi har set fra interviews med hospitalslægerne, at det er grunden, at det er et faktum, at de arbejdere, der besvimer, de har et lavt blodsukker. Og det er jo egentlig ikke overraskende, når vi ser det lave kalorietal. Cô viên trước này tại vì tràn bài cái chứ cứ như mình ăn trên giấy phải bật cái tha bên nhau giấy ai kêu là như thôi cả cái nào ăn giấy rồi chát được về xong tao mình bây giờ món không phải cho là chừng này thì bạn bạn đi cái nhầm bạn á mà hai cái nhầm bán lôi mau nhầm tại bán trái đi không cái nó nhầm sau lôi tập mà đi có tầm đạp đầu kia bán lụa ép trái lấy bông màu lao nhưng con tính học liên tình ấy tình trái là tốt gì tiền nơi tha có thể bẻ cái nông ruộng trả cái ba bẻ khai cái chăm dơ nó lại bạc lôi mò nhưng bạn đôi bạn nó còn tập băng ca đây lại bác man chơi nè man rồi sinh bài đây nhầm chân ai biết bài nào chân qua vậy mình áo cái đam tay rồi cái tay nhom là hầu chân á có từ lăng tay có tôi khát tay chân con nó khoan nó ra bả vậy cho nên bao nhom hay là câu nhom tôi bây nhom tay rồi tục rồi cả bả mình tao ngày mình nhom đá ra hết chân lấy cái khôn nhom mình ai nhom tay hai cái vai thợ ba một ngày mưa tới ngày từ bốn quả kiêng steel rồi I wish there were a way for consumers to really understand and to be willing to pay just a little bit more, because all of us are paying less for our garments now than we were 10 years ago. And that shouldn't be the case if we're paying people decent wages and people are able to live on those wages. Nevertheless, even if you look at the global garment industry now, what you find is that in this industry that is worth 757 billion at the retail side, only 226 billion of that is the producer's value. It's what's being paid to workers, it's what's being paid to the managers, it's what's being paid in the factories to actually produce your goods. And I think that that space between the 226 billion and the 757 billion could probably be more equitably distributed.
Because this is not come alone because of the brand alone. Will not be work if the employer, the suppliers, and the government will not cooperate. So then the brand take this opportunity to use the weakness of the country that cannot, because Cambodia need investment, Cambodia need more buyer. So to continue provide job for people. So they know the weakness of the government, they know the weakness of the union. So they use this opportunity to keep their benefit stay high. It's a very important, innovative initiative also because it declares that borders cannot be used against people, and I declare the hearings open. The People's Tribunal in Cambodia is one in a series of tribunals that we are organizing in different parts of Asia. And the main objective is to create a space where workers can speak about one of their most fundamental problems, which is the lack of a living wage. This is a problem that affects workers all over Asia. And now in Cambodia, the situation of wages in Cambodia is really bad, and therefore we want to give the workers an opportunity to speak. Also at the same time, we recognize that the workers do not have access to any other legal mechanisms or forums where they can actually bring their grievances because they are part of this global supply chain, and there are no laws really that govern how this supply chain behaves. គឺមានកម្មករចំនួន185នាក់ដែលបានទូសន្លប់ថ្ងៃទី20លើកយកមកជំរាបលោកក្រុមប្រឹក្សាតែក្រុមទាំងអ្នកមានគ្រួសារខ្លះគាត់ខ្លាចខាតពីរបៀបគាត់ក្រីក្រគាត់មកធ្វើតាមរយៈ was about conditions in the factory. Have you ever seen a labor inspector in your place of work? H&M does not have living wage as a requirement in their code of conduct.